Kan du lide at eksperimentere og udfordre dig selv? At arbejde med præcision, unikke smagsoplevelser og at være kreativ? På ZBC har vi uddannelserne til dig, der gerne vil arbejde med mad. Du får løn under uddannelsen og en titel, der stiller dig stærkt på arbejdsmarkedet. Så se mod ZBC, hvis du drømmer om at skabe gode minder for andre, hvis du vil vejlede og inspirere, eller give energi til dem, der behøver lidt ekstra. Du kan starte om lidt.